hvis du var på min video sidste uge omkring det at gå ture og om andre sådan ting, så fik du lige forklaret en lille smule omkring psoas. Psoas er en stærk muskel i vores krop. Jeg kalder den en overlevelsesmuskel, og det er jo ikke fordi, at den får mig til at overleve, men det er mere fordi, at det er det billede, jeg har af den i den styrke. Lidt ligesom at sternocleido her i halsen er ekstremt stærk, så er psoas inde i vores mave, som du kunne se på videoen fra sidste uge, ekstremt stærk. Det vil sige, at den holder sammen på min overkrop og min underkrop, og sørger for, at de to dele ikke kan splittes ad. Det er også derfor, at hvis jeg kigger på for eksempel muskulaturet på min biceps, jamen hvis jeg begynder at vægttræne og styrketræne og sådan ting, så ændrer jeg formen på biceps. Jeg kan også lave en masse udstrækningsøvelser for at ændre fiberne inde i biceps. Men med psoas, der er noget andet. Det består af glat muskulatur, og det vil sige, at selve formen på psoas er ekstremt svær at ændre. Så det, der er vigtigt, det er at lave nogle udstrækningsøvelser, som dem, jeg viste i sidste uge. Men en af de ting, der ligger med psoas, det er, at psoas reagerer rigtig meget på vores følelser. Og jeg mærker det især på mig selv, at hvis jeg har lidt for meget om ørerne på den ene eller på den anden måde, så begynder jeg stille og roligt at få lændeproblematikker. Det vil sige, at jeg får sådan en følelse af at have en spænd over min lænd. Og det er, man kan sige, hvordan hænger en muskel sammen med mine følelser? Jamen, hvis man tager sådan lidt den videnskabelige, logiske forklaring, jamen så er psoas jo funktion i at trække mig sammen. Så den her med, at hvis jeg får en mavepuster, det kan være, at jeg har fået et grimt brev fra skattevæsenet eller andet, jamen så trækker jeg mig lidt sammen, fordi jeg har mest lyst til at måske ligge i fostertilstand, fordi det er ikke sjovt at få sådan nogle breve. Og det låser psoas og spænder den op, sådan så jeg har svært ved at rette mig ud. Jeg har svært ved at møde verden, og derved stå ved eller være i balance med mine følelser. Så psoas i min verden bliver rigtig meget påvirket af de her følelser, jeg kan have i min krop. Og det udtrykker sig på rigtig mange måder. Som sagt, så oplever jeg det, at der er for meget omkring mig, tyngerne på mine skuldre, jamen så får jeg spændinger i psoas. Og det bedste, jeg kan gøre, det er faktisk at lave nogle øvelser. Kigge på de ting, der er. Hvis det er noget, jeg ikke kan gøre noget ved, jamen så lader jeg reelt psoas snakke lidt problematikken ud. Det kan være, at jeg går til noget kropsterapi for at få det løsnet op for det. Det kan også være, at jeg får snakket eksempelvis med min hustru eller venner omkring, det er sgu træls, og derved får forløst noget af psoas. Og især vejrtrækningen er vigtig for psoas, fordi hvis du forestiller dig, at dit mellemgulv bliver trukket ned mod lårene, og hvis du sad sådan her, bukket lidt sammen, spænder i mellemgulv, så er det rigtig svært at trække vejret. Så det at lægge sig ned, så der er plads til at trække vejret dybt, med eller uden lyd, gør faktisk, at du afspænder psoas. Du afspænder den her situation, du er i, og derved giver du mere plads. En anden måde, det er, at du simpelthen tager din hånd, ligesom sådan en krog, og så sætter jeg den sådan lige sådan lidt skæv ind her på siden, altså jeg skubber sådan ind, og jeg bruger min anden hånds tommefinger, hedder det var svært at udtrykke, til at skubbe ind, og man skal skubbe ret langt ind. Og så kan det godt være, at vejrtrækningen også igen bliver svær. Og selvfølgelig den anden side er også vigtigt at lave præcis den samme bevægelse.
Det her kan jeg gøre siddende, det kan jeg gøre liggende, men i hvert fald så vil du opleve, at ved at du afspænder psoas, så bliver der selvfølgelig mere plads til at den kan være her. Der bliver mere plads til dit åndedræt, det bliver lige pludselig nemmere at trække vejret. Og på en eller anden måde, de her følelser, der bliver involveret omkring psoas, også på en måde letter. Og man kan sige, jamen det gør de jo ikke, hvis der er noget, hvis jeg bruger det her med skattevæsenet, hvis jeg har fået brev fra skattevæsenet, så er der jo ikke noget, der letter på det tryk, det her brev giver mig, men det at forholde sig til brevet bliver jo lettere. Det at forholde sig til de følelser, der ligger i kroppen, bliver lettere. Og derved så får kroppen slappet af, og psoas bliver afspændt. Så den bedste måde at arbejde med psoas, det er at lave udstrækninger. Det er at trykke ind, lave vejrtrækningsøvelser og forlette sit hjerte, hvis der er noget, der fylder i ens sind. Det kan også være arbejdsrelateret. Men i hvert fald, hvis du gerne vil have hjælp til psoas, så er kropsterapien helt klart vejen, fordi vi går ind og arbejder med alle aspekter i forhold til en spændt psoas. Så det var lige sådan mine tanker omkring psoas, og det at være stresset i psoas, eller følelsesmæssigt påvirket i psoas, som er en lidt anden måde, end det du så sidste uge omkring psoas. Så nyd videoen, og jeg glæder mig til at fortælle dig noget mere i næste uge.